Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af off-season. Vi er nået til uge 4 af min massing phase, og jeg fik ikke filmet noget både mandag og tirsdag af en eller anden grund. Selvom jeg faktisk troede, jeg havde kameraet med. Jeg tror bare ikke, jeg fik filmet noget. Og så det første klip, jeg fik filmet i ugen, noget enklere barbell press. Der var ikke rigtig noget plads på SD-kortet, så det eneste, I får set, det er de her to rigtig fine gentagelser. Hvorefter vi gik videre til noget bend over row. Så den her uge har egentlig været rigtig fin. Ikke sådan super meget anderledes. Jeg tænker egentlig hurtigt. Vægten er ikke bevæget sig sådan super meget mere end den har i sidste uge og ugen før det. Jeg tror den er stagneret cirka, i hvert fald når vi kigger på gennemsnit, hvilket den ikke har gjort i noget tid, så det er jo noget nyt. Men ellers ligger jeg på de samme makroer: 200 kalorier, 195 protein, 450 gram kulhydrat og 60-70 gram fedt. Men kulhydrat og fedt, som jeg så snakker om, bevæger sig lidt frit. Også lige hurtigt, så ikke de ser mig, når jeg skal rack den her, så fejler de. Haha, skide sjovt. En ting, jeg gerne vil hurtigt komme ind på at snakke om i den her uge, det er noget, jeg har snakket med nogle af mine klienter om. Det er nogle gange, der kan jeg godt lide at have sådan lidt et emne, jeg snakker om til hver check-in. Bare lige for at høre deres meninger og tanker om sådan nogle forskellige ting. Og i den her uge, der snakker jeg lidt med dem omkring, og det er også noget, jeg har tænkt over før, men aldrig rigtig snakket om i både en video eller en episode off-season. Det er en, nu skal jeg se, om jeg kan forklare det ordentligt, det er sådan en vægt, hvor man føler ens performance får et skub fremad, eller er bedre, når man kommer til en vis grænse. For at sætte det perspektiv, min vægt er omkring, den vægt for mig, er omkring 75-76 kilo. Hvilket betyder, at når jeg når til den vægt, så føler jeg, at min performance lige pludselig bliver rigtig, rigtig meget bedre. Jeg føler, at jeg har meget mere overskud. Jeg føler, at jeg har, man kan sige, mulighed for at lave mere volumen, slash jeg restituerer bedre, og af den grund kan lave mere volumen. Og så snakkede jeg med nogle af mine klienter om, at der var nogle af dem, der godt lidt kunne følge mig i, at når de var kommet til en, for eksempel det kunne være 80 kilo for en, og 82 for en anden, at når man når til den kropsvægt, så lige pludselig så får man sådan et performance boost. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der måske kan genkende til, at der er sådan en speciel vægt. Lige pt. Ligger jeg omkring 73 kilo i gennemsnit, og for nogen vil det måske lyde også, at det er jo super tæt på, er det ikke det samme? Sådan, det er det ikke helt, og det er meget, det er sådan lidt en mærkelig følelse, fordi jeg føler vitterligt, at hver eneste gang, jeg har været under 75, og så når jeg kommer derop igen, at lige pludselig så tager min træning bare en, altså et kæmpe sving, skub opad, eller hvad man kan sige, og så går det bare generelt meget bedre, end når min kropsvægt ligger under de 75 kilo. Og det er bare lidt sjovt sådan, for det har været lidt en tendens, hver eneste gang jeg har været under og kommet over igen, altså får man det der, den der følelse af, at ens træning går bedre, end den gjorde før. Og jeg snakkede med en af mine klienter, Markus, også mine gode venner, og han havde haft en lidt semi-uge i forhold til hans træning. Han føler ikke, han havde lavet progression nok og så videre. Og så prøvede jeg at snakke lidt med ham om, at vi satte det hele lidt i, man kan sige, perspektiv og satte en kontekst omkring det, at ofte, fordi rigtig, rigtig mange unge fyre, inklusive mig selv, har et meget perfektionistisk syn på deres træning på den måde, i hvert fald hvis man går rigtig meget op i det, at der skal gerne være rigtig meget progression. Altså selv når man har lavet en lille progression, så er det ikke helt godt nok. Og det kan jeg godt selv sætte mig ind i, og det er også helt fair, for det sætter en, man kan sige, man sætter sig selv op til en vis standard, for det er også rigtig vigtigt, men nogle gange skal man også huske, at det er ikke hver eneste uge, hver eneste træner, man kan lave fuldstændig vanvittig progression, og nogle gange er man bare nødt til at tage det, man kan komme efter. Men så snakkede jeg lidt om det med ham om, at han følte ikke rigtigt, at der skete så meget, hvor jeg så, man kan sige, vi kan så sammen kigge tilbage på både nogle billeder og nogle vægt og noget, både kropsvægt også, men nogle vægter, han havde, man kan sige, rykket i til træning. Men så kom jeg også ind på og spurgte ham ind til, om han havde den der, om man måske havde en vægt, hvor han føler, at hans performance blev bedre, eller hans træning gik bedre, og det følte han havde. Det var omkring 80-81 kilo, at der begyndte lige pludselig, der begynder han at lave kæmpe meget progression tidligere, når han ikke har været, man kan sige, i forløb hos mig. Og så han lige nu, der ligger omkring 78 kilo, og så, man kan sige, prøvede jeg lidt at fortælle ham, at sådan, kig på den progression, du laver lige nu, og den fremgang og de resultater, du får lige nu, og så prøv at tænke, hvad vi kommer til at, man kan sige, hvad der kommer til at ske, når vi så rammer de der 80-81 kilo.
hvor hurtigt det så kommer til at gå. Det er ikke, når man er naturlig, så er det ikke fordi man, wow, det er udagtige resultater, man forstår mig ret, lige pludselig så går det bare endnu hurtigere den rigtige vej. Og det kunne man godt lidt følge mig i, og det er noget, vi lige skal se på, man kan sige, at holde øje med og have lidt i mente, når vi rammer den, man kan sige, kropsvægt, så skal vi lige se på, hvad sker der egentlig. For så kan vi bruge det som noget data til fremtiden, og gøre forløbet endnu bedre. Og det er det, jeg godt kan lide at bruge i min forløb. Masser af data, og ikke bare på tilfældigheder. Men det synes jeg egentlig bare var ret spændende. Sådan en lille snak. Det er ikke alle, der kan, man kan sige, der har sådan en vægt, eller i hvert fald har, man kan sige, holdt, hvad kan man sige? Hvad fanden kan man sige? Hvordan kan man forklare det? Altså man kan sige, når de har kommet op i vægt, og de har følt en forskel, når det ramte et vis antal kilo. Og det kan jeg også godt forstå. Altså, det er ikke alle, der har arbejdet med deres vægt, man kan sige, og gennemsnit og så videre. Og så lagt det i kontekst med deres performance og deres træning. Det er ikke alle, der gjort det sjovt nok. Men hvis man har det, så synes jeg, der er en del, der kan ligge genkendende til det. Så det kunne være meget sjovt at høre, hvis I selv har haft det, en oplevelse med det, så man bare gerne smide en kommentar, og så eventuelt skrive, man kan sige, hvad jeres performance weight er, eller hvad fanden vi skal kalde det. Men jeg synes i hvert fald, det er meget sjovt, og jeg glæder mig selv rigtig meget til at ende, eller komme op på de 75 kilo igen. For der er igen, min performance får virkelig et sving opad, og det bliver fandme rart. Mest af alt, fordi jeg stadig føler mig sådan. Nu ved jeg ikke, om det er, fordi jeg lige skal lige til at gå i gang med uge 5 af min fase, hvilket også betyder, at min fatigue er ret så fucking høj lige pt. Men det kan godt være, at ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare. Jeg tror, jeg mistede lidt min train of thought der. Så når jeg kører, så hvis jeg husker det, så kommer jeg lige tilbage til det. for fanden. Jeg har oplevet noget, jeg også gerne vil snakke om. Metoder. Jeg har oplevet også et post til Instagram omkring metoder til at forlænge ens range of motion. Og jeg har ikke rigtig fået. Jeg tror kun, jeg har sagt, at jeg har sat en stepbænk bag ryggen i den her, tror jeg har snakket om. Jeg har lavet lidt et opslag den her uge omkring det. Op til noget benpres, hack squat og leg extension som metode til at forlænge range of motion i det. Så står I og måske har brug for det, så hop ind på min Instagram og se det opslag. Jeg synes, det har virket rigtig, rigtig godt. Specielt lige den her, vil jeg have meget, meget sjovt, fordi jeg har, udover, jeg tror, jeg startede på min sidste fase, men så har jeg aldrig nogensinde været fans af de her, de her plate loaded chest press maskiner. Og selvom den har været en lille smule off i den her fase, så føles det stadig rigtig godt, taget rigtig, rigtig mange andre øvelser i betragtning. Så jeg synes stadig, de virker rigtig fint. Ellers synes jeg, det går ret så fint fremad med træning. Ikke noget sådan out of the ordinary eller noget. Jeg synes, det går stille og roligt fremad. Hvilket man siger, det man leder efter, det er jo altid, som snakker om før, man vil altid gerne have, det går sindssygt hurtigt fremad og så videre, men nogle gange, der skal man også bare huske, at det her, det er sådan the long game, og man kan ikke bare regne med, at det går psykopat hurtigt frem hver eneste uge. Og det vil altid være det vigtigste, bare at man kan sige, step up to the game hver eneste uge, og lave sine træninger, og stille og roligt lave sin produktion, og spise sin kalorie hver eneste dag, og så bare gøre det over rigtig, rigtig lang tid, og så skal man kan sige, resultaterne nok komme. Lige her, lørdagstræningen. Det her, det var i går søndag, hvor jeg trænede, fordi jeg var så træt af lørdag, jeg havde simpelthen ikke mulighed for det, og hvis jeg tog op og trænede, så blev det rigtig lort. Så tog op dagen efter, og så tog jeg godt nok op i fitnessrådet i stedet for til Norse, og så var jeg nødt til at skifte min safety bar squats ud med min post safety bar squats ud med. Nu fik jeg så ikke filmet det, jeg lavede tre sæt før af double elevated, eller elevated med VL-sko på, så I kan se den kile, der ligger på gulvet bag mig. Der satte jeg helt op på, så jeg virkelig fokuserer på rigtig lang knævandring, og virkelig bare fokuserer på, at det kun er min quads, der skulle arbejde. Og det var mest af alt for at imitere, tror jeg det hedder, mimere, jeg ved ikke, om man kalder det, en safety bar squat, som lidt er lidt mere en front squat-agtig ting. Men det er i hvert fald en forlås, meget, meget forlås-fokuseret squat-variant. Så det prøvede jeg lidt at lave en variation af, som holdt sig ved til noget stibende dødløft. Jeg glemte, at jeg havde haft 115 på i sidste uge, så jeg blev meget overrasket over, hvor fucking tung 122,5 føles. Men det gav også god mening, når jeg satte 7,5 kilo mere på.
Jeg fandt så kun 2 gensag, så ville jeg meget fint. Og så gik jeg bare 100-120 for nogle sæt af 8. Og de kørte egentlig rigtig, rigtig fint, hvilket er super lækkert, specielt fordi i sidste uge, hvor jeg kørte 115 for 9'er, der var det som den første øvelse, hvor i dag, der var det efter squats, hvilket som oftest i hvert fald vil fatigue en lille smule og sænke ens, man kan sige, ja, sænke ens styrke og hvor mange kilo man kan tage ind. Så det var egentlig det for den her uge. Jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gav så med. Hej. Gør det hele igen, starte for det er ikke nemt. Heller op en gang til, hvis de spørger, der står det til. Spørger, der står det til. Jeg er i hvert fald ikke ligge stille. Fucket op så mange gange, at det brænder som en grill. Ud af det, så gør det fint nu. Jeg har drukket lidt med vino. Føler mig forbigået, jeg er kold som en iglo. I kan